ned. Har jeg stillet på det, eller hvad? Hvad? Op med den her, op med den. Op, ja, op, drenge, op. Før lige ned, før lige ned. Sebastian, sæt dig lige på din plads der. Sæt dig på sædet, ikke? Godt. Drenge, velkommen til årets mandetur. Ja! Det går jo tilbage, langt tilbage, faktisk 2 år siden, at Frank og mig her, vi blev enige om at tage vores små brødre. Hold nu kæft, hvor bliver det lamt det her, hva'? 24 timer. I vender ikke tilbage som de små drenge, I tager ud som. I vender hjem som rigtige mænd. Er det rigtigt, drenge? Er det lidt weird, at sådan 2 voksne mænd tager en flok teenager i en skov bare for at lege? Eller hvad? Det er jo også den tradition her i byen. Det er jo noget, de gør hver år. I år er et særligt år. Prøv at... Er vi godt, det her måske ikke lige er en tur for dig, ikke? Men jeg tænker bare, at det var den perfekte weekend til at... Få lidt flere drengevenner, ikke? Så er du ikke til at rende med pigerne hele tiden. Far nu. Ej, men jeg tænkte bare på sådan en som ham der. William. Nej. I kunne godt se at blive gode venner, tror du ikke? Tror du ikke? Altså, han er meget flink. Ja, præcis. Amalie Stephanie. Ja. Hvem er det? Amalie, hun er sgu meget fin. Amalie er dejlig. Hun er sgu dejlig nok. Ja. Det er sgu... Har du ikke andre? Altså mine... Okay, er vi klar? Ja. Louise fra A. Det er Louise? Det er Louise, lige på hele billedet. Fuck, hun har fået kæmpe patter. Hun har fået mega store patter. Det har hun sgu aldrig haft. Nu har hun store patter. What? Kan du godt lide Louise, William? Hvad synes du, August? Har hun ikke store patter? Altså... Jo. Hun er har hun store patter? Ja, hun er mega patter. Hvor store? De er kæmpe store. De er nemlig kæmpe store. Godt. Har vi mere? Chest. I don't know what it's gonna be.